Hej, hej. Velkommen til min kanal. Jeg hedder Pia. Pia Annelise Hansson. Og jeg er Palscrap. Jeg vil i dag fortælle lidt om forskellighederne på journals. Der er en, der spurgte mig, om jeg ville være sød at sige det, eller forklare det, og det vil jeg selvfølgelig gerne. Jeg skal lige se. Jo, der var lyd på. Det var godt, den kom der. Godt. Nu skal I høre. Det, der er i det, der er millioner af former for journals. Men hvis vi starter med den, som jeg startede med, så starter jeg med bullet journal. Bullet journal er en journal, hvor det er, at du holder kontrol over dine aftaler, eller hvis det er, at du har en masse gule sedler rundt omkring, at du skal huske, eller madliste, eller whatsoever. Det kan være mange ting. Det kan være nogle mål, du gerne vil have. Det kan være noget fokus, du godt vil have på året. Det kan være nogle idéer, du bare har, du godt vil have ud i livet. Det kan være, du godt vil have tracket dine menstruationer. Du også godt tracke, nogle forskelligheder. Altså for eksempel søvn og så videre. Og så har vi nogle vaner, vi går ind og laver. Vi har måske nogle vigtige opgaver, vi gerne vil. Vi har noget søvn, vi godt vil, og en madplan, som sagt. Og så kan man have en omkring økonomi. Det kan være lige, hvad det er, man har lyst til. Jeg har for eksempel den her med min engle, der giver mig gaver. Og jeg laver også en, hvor der er med min YouTube-film. Og jeg har mine uger, og så videre, så videre, så videre. Og så har jeg delt det op i månedsvis. Det er generelt en bullet journal. Og den kan man tage med på farten, eller du, hvis der du lige pludselig kommer i tanke om, jeg skal lige have skrevet noget, så skriv den der, eller tag en notice, og så lige skrive ind bagefter. Men det er i hvert fald den, der skal holde styr på alle de der små sedler, du har rundt omkring, og så videre. Nå, den næste, jeg så gik i gang med, det er så Art Journal. En Art Journal, nu har jeg lige taget den, som jeg også bruger til bullet journal, det er jo lige meget. Det kan være en hvilken som helst notesbog, eller en sketchbog, eller whatsoever. Det kan også være nogle akvarelsider, du har lavet, som du så har taget sammen i de her runde ringe her, så du kan bare sidde og bladre i det. Det kan være utrolig mange ting. Der er ikke noget, der er helt rigtigt. Der er heller ikke noget, der er forkert. Men en art journal, det er, hvor det er, du propper nogle ting ind, du gerne vil prøve. Du vil måske gerne teste nogle stempler. Du kan godt teste, hvordan farverne de ligger. Du kan godt teste, hvordan tingene er. Eller du har bare lyst til at hoppe ud i et eller andet sjovt. Eller lægge en snor ind og farve den. Ja, det kan være så mange ting. Og her med sommerfugle. Jeg elsker sommerfugle, så jeg får nogle med sten på. Vi har også, hvor det er, jeg har lavet nogle mærkelige nogen her. Og jeg har også noget med nogle blomster på her. Og her. Og her. Det er bare, hvad der er, du bare sådan har lyst til. Det kan også være nogle dudley, hvor der bare klasker noget maling på og sidder og bare tegner og krydser duller, og lige pludselig bliver det til noget. Det kan det også være. Okay. Når den så er væk. Og bullet journalen er væk. Så kan man lave en junk journal. En junk journal er ikke nogen begrænsninger overhovedet. En junk journal er, at du kan lave den lige sådan, som du gør behag. For eksempel, jeg har lavet det her fra mit projekt. Mit design team projekt. Og det her der er så for Louise Heinzel. Og der har jeg så lavet nogle forskellige ting inden i. Det bliver ved med at kolde lidt af irriterende. Og jeg har preppet blonder på, nodepapir og tags og billeder og alt muligt ind her. Der er simpelthen ingen grænser for, hvad det er, du kan preppe i her. Det er helt efter, hvad du har lyst til. Det er lidt ligesom en art journal. Her der putter du bare ting ind og klister det på. Og laver nogle spændende sider. Og nu er det en journal, jamen så skal der også være plads til, at man så også kan skrive. Og sådan er det også med din art journal. Du prøver også noget skrift på her hen ad vejen. Men ja, du kan også bare skrive et eller andet. Det er helt op til en selv. Men en journal, det betyder, at man skriver.
Der findes så mange måder, man kan lave en art journal på. Den her, der har jeg for eksempel lavet en hidden spine. Det vil sige, at jeg har gemt mine snøre, det vil sige den måde, som jeg har bundet min ryg ind på. Det er simpelthen gemt. Man kan ikke se den. Så har vi også en lille en her. Det er så en mini journal. Hvor der vi har lidt her. Og så et par sider her. Det her det er så en journal to go. Og en journal to go, det vil sige, at du kan lige have den ned i din lomme. Tag den med dig et eller andet sted hen. Sid og tegn et eller andet sjovt. Skriv en historie. Hvis du er inde og spise på en eller anden restaurant, prop den ind, den der kvittering der, eller hvad man nu har lyst til. Det er sådan en, hvordan man kan gå tilbage og kigge på de ting, man har lavet, eller har oplevet, eller hvad man nu har lyst til. Det kan også være en mini-journal, hvor der du har den sådan her. Nu har jeg bare lige den her for at vise, at jeg skulle lave prikker her. Det vil sige, at jeg har 2 signaturer. Og inde i dem, der har vi så også noget papir inde i. Og der kan man udsmykke dem helt, som man gerne vil have. Jeg har også en her, hvor jeg kun har 1 signatur i. Og den her kan bruges til en travel notebook. Og det vil sige, at du er ude og rejse, så kan du for eksempel proppe din billet ind i her. Du kan proppe noget souvenir ind i. Du kan proppe et frimærke ind i. Du kan proppe hvad som helst ind i. Der bare gå ind og dedikere din ferie. Det kan også være dit pas, et kopi af dit pas, hvor det er, du fik det der stempel der, hvor det er, du har rejst hen. Det kan være så mange ting. Så derfor, der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Folk bestemmer selv, hvordan man gerne vil have sine forskellige journals. Og som sagt, der er ikke nogen lov om noget. Der er ikke nogen lov om, at du skal have 3 signaturer i din journal. Der er ikke nogen lov om, at du skal kun have 1 signatur i din travels notebook. Og der er heller ikke en lov for, at du skal bruge samme bog som mig i din bullet journal. Det er helt op til dig selv, hvordan du gerne vil have lov til at ud. Der kommer din trækter, tror jeg. Hvordan du gerne vil have lov til at express yourself, altså give dig udtryk for det, du har oplevet eller noget. Så det er helt op til dig. Og har du lyst til at smykke den, så smykker du dem. Har du ikke lyst til at smykke den, så smykker du dem ikke. Har du lyst til bare lige at have sådan en to-go med, så bare lige er lidt på, der syd noget på, så gør det. Der er ingen regler overhovedet. Og heller ikke i størrelser. Og heller ikke i mængder, og så videre, så videre, så videre. Du kan have en lille, sådan en lille en her faktisk, hvis det er, du godt vil have det som din bullet journal, hvor du bare lige har din kalender inde i, og kan sidde og skrive i, og så lige et par felter, hvor du også skal sidde og skrive i. Whoopsie! Bullet journal. Det er så smart. Men jeg håber da helt klart, at jeg får set en masse af jeres fede idéer med, om man kan lave en junk journal, en journal to go, en mini journal, mini journal, og en travels notebook, eller art journal, eller bullet journal. Det er helt op til dig. Men jeg glæder mig til at se, hvad du har, og hvad du kunne lave, og så videre. Del endelig. Og hvis ikke du allerede abonnerer nu, så kan du gøre det hernede under. Der kan du lige trykke på abonner. Og hvis du gerne vil se nogle flere af mine film, så kan du trykke på klokken. Så får du en besked hver gang, jeg sætter noget op. Så kan du altid holde øje. Og ellers, have en dejlig dag. Og vi ses ud. Husk at passe på varmen. Hej hej.